with the owner of Chief 96, Camilla Gerland Jensen, det ligner vinderne af det her løb lige på nuværende tidspunkt i hvert fald. Det går flot og fint derude, nummer 10, den blev 6. Også en fin afslutning får vi af 13 Disney, det er nummer 10. Den blev 6, der vinder foran 4 lort og 13 Disney.